optimisten her. Alt, hvad du gør, det er uigenkaldeligt. Alle de handlinger, du laver, de bliver placeret i fortiden. Og fortiden, den er umulig at lave op, for den vil være sket. Så uanset om jeg råber efter en, hey, dit læs lort, mand, hvad laver du? Eller, hey, du ser godt ud i dag. Du har gjort det ekstra ud af dig selv. Så er det blevet en del af min fortid. Det bliver en del af mit brand. Og det, vi skal huske på, vores brand, den bliver ikke defineret af vores intentioner, uanset hvor gode de må være. Nej, det bliver defineret af vores handlinger. Så husk du på det med, alt hvad du gør, det bliver placeret i fortiden. Og det betyder ret meget, hvordan vi omgås vores ægtefælle, vores kæreste, vores børn, vores kollegaer, vores kunder. Det gælder simpelthen om, ifølge en optimistisk leveregel, at placere nogle gode ting i den fortid, fordi vi skal kunne tåle at se på dem altid. Vi skal kunne tåle, at de kommer på forsiden af Ekstrabladet. Og skulle du nu komme til at lave en fejl, for det sker jo for os alle, der lige ruer en finke af fadet, så kan du selvfølgelig ikke gøre den op. Men det du kan gøre, det er at give en undskyldning, for så står den også i fortiden og glimter. Så husk det nu, du bliver defineret af dine handlinger, de kan ikke gøres om. Så sørg for at placere noget godt noget i fortiden. Det styrker dig personligt og også dit brand. Hej.